I den her video der vil jeg vise dig, hvordan du med Screaming Frog SEO Spider kan finde 23 forskellige SEO-fejl, som du måtte risikere at have på dit website. Velkommen til Online Partners TV. Som du måske ved, så er mit foretrukne SEO-tool Screaming Frog SEO Spider, som giver uendelig mange analysmuligheder. Jeg har du alligevel udpeget 23 seo fejl som alle kan have glæde af at få identificeret ved hjælp af det her tool. De første fem seo handler om at finde de sider på dit website, hvor der opstår dobbeltindhold. Helt konkret så vil vi her finde dobbeltindhold i titler, meta description og i dine H1-hovedoverskrifter. Den første seo vi skal prøve at identificere, det er omkring dobbeltindhold, som vi måtte have i vores titler. Og det kan vi finde ved at gå herover og klikke på Paste Title. Og efterfølgende, du kan se, at jeg har allerede valgt det, men du kan klikke her på den her drop down box, og så vælger du duplicate. Noget, jeg synes, der er rigtig fint herinde, det er, at hvis du kigger på kolonnen her med title, så kan du jo se, hvad er det for nogle sider, der har den samme titel, og så kan du få de pågældende sider rettet. Og lad os så sige, at du eksempelvis sorterer herover på adress eller på, hvor mange gange noget forekommer. Hvis du har brug for igen at få sorteret efter, hvad er det for nogle sider, der har samme indhold i titlen, jamen, så kan du bare klikke her igen, og så bliver de sorteret lige så fint. SEO-fejl nummer to, det er at få identificeret, om vi har problemer med dobbeltindhold i vores meta descriptions. Og det gør man ved at klikke her på fanebladet meta description og over i drop down boksen, ligesom ved titler, vælge duplicate. Og her kan du så i kolonnen herovre, hvor der står meta description 1, der kan du så se lige præcis, hvilke sider, der har problemer med det samme indhold i meta description. Den tredje SEO-fejl, vi skal se efter her, det er, om vi har dobbeltindhold i vores H1-overskrifter på vores sider internt på vores site. Og det gør vi så ved at klikke her på H1-kolonnen, og over til venstre i drop down boksen der klikker vi så på Duplicate. Og her kan du se, at det er nøjagtigt samme procedure som for titler og for description. Her kan du for præcis få at se, hvilke sider internt på dit site, som måtte have samme indhold i H1-overskriften. seo nummer 4 det handler om, at du på den samme side kan have det samme indhold i sidens titel og i dens H1-hovedoverskrift. Og det finder du ved at klikke her på Page Titles, fanebladet og over i drop down der vælger du Same as H1. Der får du så listet alle de sider, hvor du måtte have det problem. Det her er ikke en fejl, der er skader dit site, men ved at du ikke differencierer indholdet mellem din titel og din H1-hovedoverskrift, gør, at der er nogle muligheder, du slet ikke udnytter. SEO-fejl nummer 5 handler om, at du kan have problemer med Canonical på dine sider. Canonical bruger du jo til at forebygge dobbeltindhold med, men det kan jo godt være, at du kommer til at lave det sådan, at du har flere sider, der peger på hinanden i rap med Canonical, og det er ikke meningen. Det kan også være, at du ved et uheld kommer til at have to sider, der via Canonical bliver ved med at pege på hinanden i et loop. Den måde, du finder dem på, det er ved at, gøre, ved at gå herop i Bulk Export, og så går du ind og klikker, undskyld, du går ind i Reports, og så går du ind her og vælger den rapport, der hedder Canonical Errors, og så gemmer du så en uh, kommersepareret fil på, din, uh, hvad hedder det, på dit lokale drev, hvor du så kan se, hvor du har de her problemer henne. De efterfølgende SEO-file nummer 6-8, de handler om at finde de sider, hvor du måtte have problemer med den måde, dine sider bliver indekseret på i Google søgeresultater. SEO-file nummer 6, det er at finde de sidetitler, man måtte have på sit website, som enten er for lange eller for kort. Og det gør du ved, og det har vi allerede valgt, at tage page title, fanbladet, og så over i drop down boksen herovre, der kan man så vælge. Og her skal man ikke vælge efter antal karakterer. Man skal vælge, når det er titler efter pixels, for Google kører jo nu i, hvor lange titler er i pixels, og ikke, tæller ikke længere karakterer, når det er titlerne, vi snakker om. Så vælg her kolonnen, undskyld, punktet, der hedder 512, Pixels, så får du nemlig listet de titler, hvor siderne er med alt for lange titler, og hvis du vælger det punkt herover, hvor der står under 200 pixels, jamen så får du de sidetitler, som er for korte. Det der er problemet med sidetitler, der er for lange, det er, at øh, du bestemmer så ikke længere selv, hvordan din side bliver præsenteret i Google Søgeresultater, og vi ved ikke, hvor længe Google eventuelt bliver ved med at indeksere det, som står på den anden side af 512 pixels øh, for den pågældende side. Det problem, du har med, når det er sådan, sidetitlerne de er for korte, det er så bestemmer du heller ikke selv, hvordan dine sider de bliver hvad hedder det, øh, præsenteret i Google, og du risikerer, at Google selv begynder at sætte noget bag efter din titel. Og øh, det gør jo så, som sagt, at du risikerer, at brugerne ikke i nær så høj grad har lyst til at klikke på dine sider i søgeresultaterne som øh, konkurrenternes. Søgefejl nummer syv er at gør tilsvarende for Meta Description, nemlig at finde de sider, som måtte have Meta Description, som enten er for lange eller for korte, eller som måtte mangle. SEO-titler, uh, der er for uh, lange og for korte, det er jo Pixels, vi kører på der, men for Meta Descriptions, der kører vi stadigvæk i karakterer. Og som du kan se herovre i drop-down-boksen, her kan du så vælge både mellem Pixels og karakterer, men her kan du nøjes med at kigge på muligheden for, at de er for lange. Her foreslår de over 156 karakterer, og dem, der er for korte, under 70 karakterer. Problemet med Meta Description og med, at de er for lange, det er det samme som for titler. Det er dog ikke helt så kritisk som for titler, fordi at Meta Description jo ingen betydning har for en sides ranking i Google Søgeresultater. Det er kun betydning for, hvordan siden den bliver fremvist i Google Søgeresultater. Ved at Meta-descriptions de er for korte, som vi har ja, valgt lige præcis på det her billede, der er, øhm, der er risikoen også, som før med titler, at Google selv begynder at gætte, hvad der skal stå som beskrivelse for siden, og så øh, hvad hedder det, er det ikke dig, der bestemmer, hvordan siden bliver præsenteret, og det kan gå ud over din click-through-rate. Den ottende SEO-fejl er at se efter, om vi har sider, hvor vi mangler meta-description. Og det gør vi ved, som sagt, hvor vi har valgt med description fanblad her, og så over i drop-down-boksen, der vælger vi så det punkt, der hedder Missing. Og øh, her kan du så se, vi lister de sider, hvor den helt mangler. Prøv at lægge mærke til før, under øh, punktet, hvor der står, at vi leder efter de... Øh, hvad hedder det, sider, som har for korte, hvad hedder det, meta description, det er klart, at hvis der er nogen, der er blanke her, der er på 0, de er jo også for korte, de er jo også under 70 karakterer. Så hvis det er sådan et problem med det, så må man lige scrolle, her kan du så se, så kommer det så frem, så bliver de sorteret, så du får dem at se, som er for korte. Men hvis du vil have dem, der er helt manglende, som du kan se her, så klikker man lige missing, og så dukker de op på den her måde. Seofile nummer 9 og nummer 10 handler om at finde de Tænk på dit website, som enten måtte være døde, eller ting på dit website, som enten måtte time ud. Det kan dreje sig om HTML-sider, det kan være dine CSS- eller JavaScript-filer, dine billedfiler, eller eksempelvis dine PDF-dokumenter. Og dem finder du ved at gå herhen i fanebladet der hedder Response Codes. Og herovre i drop down boxen der vælger du så først den, der hedder Client Error 4XX, det er altså status for eksempel 404 eller 410 på, at siderne de er døde. Og jeg vil også lige hurtigt vise dig herop for øh, no response, som betyder, at siden er timet ud. Og her skal du huske ved no response, det handler altså om, at øh, du har konfigureret Screaming Frog til at sige, at eksempelvis efter 30 sekunder, hvis en side ikke svarer tilbage, jamen, så mener vi så på den måde, at den timer ud. Det er ikke en timer på selve webserveren, der er taler om. Her vil det være mest relevant at gå ind og kigge igen på de sider, som er, har en fejl 400. Og dem du så har herinde, jamen der kan du så se, at det er dem, der er døde. Og det problem, vi så har her, det er, at vi skal ikke kun identificere dem, vi skal også finde, hvorhen bliver der linket til de her sider. Så de links skal fjernes, eller de skal rettes. Og det kan du så gøre ved at klikke her på en, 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 en side, og så hernede i bunden, der klikker du på. Indlinks, og så kan du så se her, at denne her side linker til den pågældende side. Hvis du scroller over til højre, så kan du se, at okay, det her det er så et internal redirect, men der vil du lige så tydeligt kunne have set, hvad der står i et, øh, anketeksten for et uh, link, eller hvad der står i alt også bunden for et billedlink. Hvis jeg klikker her, der kan du så se et andet eksempel. Der er masser af sider, der linker ind til den pågældende side, og der kan du se i anketeksten til siden, der står der Slip Promotion. Og så kan du altså finde det pågældende link og få det rettet. Hvis du eksempelvis har medarbejdere, som skal sidde og hjælpe dig, eller kolleger, der skal sidde og hjælpe dig med det her, så om ikke har adgang til Screaming Frog, så er der en rigtig smart funktion, hvor du går op i bulk export i toppen, og så vælger du her under uh, response codes, og så ud, uh, trækker du den her rapport, enten no response inlinks eller client error inlinks. Og her også, hvis der er eksempelvis er serverfejl, minder jo lidt om 400 fejl men dem kan du så eksportere ud i en komma-separeret fil, og så kan folk så sidde og arbejde ved siden af, uden om Screaming Frog, og sidde og arbejde med det i eksempelvis et regnark. De næste tre seo nummer 11-13, til de handler om, at vi kigger på, hvor du måtte have fejl i den måde, du bruger dine overskrifter på. Her tænker jeg naturligvis på dine H1 og dine H2 overskrifter. seo nummer 11, der er at se efter, om du har nogle sider på dit site, hvor du helt mangler at bruge H1. Og det gør du selvfølgelig ved at klikke på H1, og derefter klik herover ved drop down boksen på Missing. Der får du så listet de sider, som slet ikke har nogen H1 hovedoverskrift. Søgefejl nummer 12, det er så at kigge på, jamen har du nogle sider, hvor du har to eller flere H1-overskrifter, for du skal helst kun have én per side. Og det gør du så ved at blive på det her faneblad, og så over drop down boksen der vælger du så Duplicate. Undskyld, du vælger Multiple. Duplikat betyder jo, om du har dobbeltindhold i dine H1-overskrifter, mens multiple betyder, at du får analyseret, om du har to eller flere H1-hovedoverskrifter på din side. SEO-fejl nummer 13 det handler så om at kigge på, om du bruger din h 2 forkert. Og her tænker jeg på, at man ofte ser, at man bruger H2 som faste hovedoverskrifter i sin designskabelon, i stedet for at de er som del af det unikke indhold. Det kan selvfølgelig også være noget, man gjorde med sine H1'er, men det typiske, man ser, det er, at det er h 2 der bliver brugt til det. Og den måde, du kan analysere det på, det er ved at klikke her på H2-fanebladet. Øh, og så kigger du så, og der bliver du altså nødt til at scrolle ned på siden og se, hvordan bliver det brugt. Og her behøver vi ikke engang at scrolle. Der kan du se med det samme, der står indkøbskurve. Så det vil sige, at vi har her en fast... Øh, overskrift i vores designskabelon, hvor vi bruger en h2 til at sige indkøbsko. Det har intet som helst med det unikke indhold på siden at gøre, så det bør du få rettet, bør du få fjernet, og så bruge h2'erne på din side sammen med det unikke indhold på længere tekster, hvor det giver relevans at have dem med der. De næste to søgefejl, det er nummer 14 og 15, det handler om, at vi ser på, hvor han du måtte have problemer med dine billeder. Og. Øh Nummer 14, det er, at vi ser efter, har du nogle øh, hvad hedder det, billeder, hvor der jo slet ingen alt har på. Ja, det gør du ved at klikke på Images, og så herover i drop-down-boksen, der vælger du så det punkt, der hedder Missing Alt-tekst. Og der kan du så se lige præcis de billeder, hvor det måtte mangle. En ting er at vide, at det mangler på et billede, du skal også vide, hvor befinder det billede sig hen. Og det gør du ved at klikke på selve billedet, og så kan du så se over til venstre i øh, boksen her under, der hvor jeg markerer med musen nu, der kan du se et eksempel på en side, hvor det billede befinder sig, og hvor du så skal ind og have skrevet en alt-attribut på billedet. Det kan også være, at du har problemer med at dine alt-attributter, og det er jo så den næste søvnforhold, nummer 15, at de er alt for lange. Og det gør du så ved igen at bruge drop-down-boksen, og her kan du se, der får du så listet alle de billeder, hvor du måtte have at alt-attribut med over 100 karakterer i. Og på det her website, der har vi heldigvis ikke det problem. SEO-fejl nummer 16 til 21, de handler altså om at finde de fejl på dit website, der gør, at intern page rank ikke flyder optimalt rundt på dit website. SEO-fejl nummer 16, det handler om at finde de sider på dit website, som går igennem et intern redirect. Ulempen med dem, det er, at der ikke er nogen garanti for, at ankerteksten går igennem sådan et link. Så dem skal vi identificere og rette, så de ikke går igennem et redirect, de skal pege direkte. Og det gør vi ved at gå ind her under response codes, og så vælger vi så det her i drop down boksen der hedder Redirect. Og her kan I se, at der er en blanding af interne og eksterne sider, som vi linker til, og det her er selvfølgelig de interne, vi fokuserer på. Det kan du gøre lige ved at klikke på adressen her, hvor du så sorterer, fordi så får du så dem frem for din egen hjemmeside. Og i den her situation, du kan se, at der er forskel på 301 og 302, men det har ingen betydning her. Det er et internt redirect, og vi ønsker at få dem fjernet, uanset om det er 301 er eller 302. Er. Den måde, du så finder på, hvor de er på, det er, ved, at så klikker du på et intern redirect, og nede i bunden, der kan du så se, hvilken side det linker fra, og hvilken side det så linker til, og på den måde kan du så få de pågældende interne links rettet til. seo nummer 17. Jamen, her skal vi se efter, om der er nogle intern redirects på dit site, som der måtte være fejl i. En fejl, det kan eksempelvis være, at du har et redirect, som kører i et loop og dermed aldrig bliver færdig. Sådan skal du have fundet og få fjernet fra dit website. Og det gør du ved at gå op i Reports, og så vælger du det punkt her, der hedder Redirect Change, så kan du udtrække en kommersepareret fil, hvor der måtte stå de steder på din hjemmeside, hvor du har den her form for fejl. Det skal så lige siges, at det er meget, meget sjældent, det opstår, men derfor er det godt lige at få tjekket alligevel. Zero fejl nummer 18 er lidt specielt, fordi det er ikke er en standard ting, der er indbygget i Frog. Det har at gøre med, at du er i stand til at finde de interne og eksterne links på dit website, som har relativt med nofollow sat på. Og især for de interne, der skal vi finde dem og få dem fjernet. Og måden du sætter det op på, sådan at Screaming Frog bliver i stand til det, det kan du se ved at se på linket nede i videoens beskrivelse. Der er et link ind til vores video om, hvordan du konfigurerer Screaming Frog til at kunne det her. Det du skal gøre her, det er at du skal over have fat i custom faneblad, og det kan du gøre ved at lige at klikke på den lille sort pil her, så du fjerner øh, de widgets over til højre, og så får du så custom frem, som du selvfølgelig skal klikke på. Og så går du hen i øh, drop-down-boksen her og vælger Extraction, og så får du så de øh, hvad hedder det, øh, sider frem, som passer til de filter, du har lavet tidligere. Og herovre til højre kan du se, jeg lige scroller, der kan du så se, at her har vi en hel række interne links, hvor der er sat no folder på. Og husk, hvis der er no follow på din interne links, jamen det betyder, at du smider noget i din intern page rank i skraldespand, og det er derfor, du skal huske at få det fjernet. Segefejl nummer 19 er noget, du ser nøjagtigt samme sted som den foregående segefejl. Det, det handler om her, det er at finde de sider på dit website, hvor du måtte hvad hedder det, have kategorisider, der sidder i en serie, og så mangler du at opsætte pagination for dem. Og det kan du se, at hvis jeg scroller lidt til venstre på det samme sted som før, så kan du se, her har jeg sider, hvor der ikke er opsat pagination Next, og her har jeg sider, hvor der ikke er opsat pagination previous. Det behøves ikke at være en fejl, at de mangler på dine sider, men hvis du har kategorier, så du ved, at der sidder en serie, så bliver du nødt til at kigge på herinde i, at de optræder ind, og at der er sat korrekt pagination på. Fordelen med at få pagination, det er jo, at vi dermed reducerer klikdybden på vores site ganske betragteligt, fordi at i stedet for at en kategori, der sidder i en serie på f.eks. fem sider, så opfatter Google det ikke som, at der er fem klik plus ned til eksempelvis en produktside, for dem, der ligger på den sidste af de fem kategorisider, der sidder i en serie, nej, Google opfatter det som en lang kategoriside i stedet for. SEO-fejl nummer 20, det handler om, at du kigger på dine eksterne links på dit website. Og det gør du ved at klikke her på External, og så ser du så på, hvad er det for nogle eksterne links du måtte have. Og her kan du se i starten, at den viser så nogle billeder, som jeg linker til eksternt. Så der bliver du derudover lige nødt til at klikke på content-kolonnen, og så find frem til de steder, hvor der står tekst HTML. For så ved du at det er eksterne sider, du linker til. Det du skal undersøge her, det er, hvad er det helt præcis for nogle eksterne links du linker ud til og gå dem igennem og se, jamen, er det nogle gode, relevante kilder, som er relevante for dine brugere. Øh, når du har gjort det, så kan du også kigge efter, om et, et link eksempelvis optræder alt for tit. Det kan være, at du ved et uheld at komme til at lave et udgående link, der ligger som i din designskabelon, og hvor du egentlig bløder lidt PageRank ud til det her site lidt for meget. Der kan du overveje at lave det om, så når du linker på en anderledes måde på dit website. Og øh, du har også mulighed for her at analysere, jamen hvad er det for nogle ekstra links? Hvor er der nogen, der bare slet ikke giver mening? Og så kan det være en alarmklokke, der siger, at du har været udsat for hacking, og der er med negativ SEO, hvor nogen har sat nogle spam links ind på dine sider. SEO-fejl nummer 21, det handler om, at du laver en analyse af, hvor dybt er dit website. Og det gør du ved at klikke herover til højre, hvor du så får dine widgets tilbage. Og så heroppe i øh, drop-down-boksen, hvor der står overview, der klikker du lige, og så får du site structure frem. Og så skal du se hernede i bunden, og der kan du se, at her har rigtig mange sider på det her site, som ligger fem klik eller mere væk fra forsiden af. Og så skal vi altså kigge på, jamen, er det et problem, vi kan løse. Og øhm, der skal du så huske på, at Screaming Frog i første omgang ikke har support for pagination. Og det betyder så, at øh, hvis det ikke er, sat, selvom det er sat op, så opdager Screaming Frog det ikke. Og så kan du så altså kigge på de sider, der ligger længst væk fra forsiden og se på, jamen hvis det eksempelvis er produktlinks, som bliver linket til fra side 5 på en kategoriside, der sidder i en serie, jamen så er den pågældende side altså ikke så langt væk fra forsiden, hvis det er sådan der opsat pagination. Den måde du lige finde de individuelle sider på, som måtte ligge længst væk fra forsiden, der så klikker du på internal, og så skal du lige scrolle over til højre, til du finder den kolonne, der hedder Level, og så sorterer du. Og du skal selvfølgelig sortere efter, så du ser, hvor de dybest liggende sider er. Og øh, så kan du se, at den her den ligger 6 øh, klik væk fra forsiden, og så kan du finde adressen til den pågældende side, og så undersøge, hvad slags side er det. Og øh, har du mulighed for at løse med patination, så er det som regel lynhurtigt gjort. Men er det specielle sider, som ikke har noget med patination at gøre, så prøv at se, om ikke du kan få dem placeret et andet sted i din webarkitektur, så når dine sider maks ligger op til fire klik væk fra din forside. SEO-fejl nummer 22 og 23 handler om at lave analyser af på dit website, hvor hen må du have problemer med langsomme svartider. Om du har det eksempelvis i load og HTML, eller det kan være dine billeder, javascript eller CSS-filer, som måtte være langsomme. Så ved SEO-fejl nummer 22, der skaber vi os så først et overblik ved at klikke herover. Der får vi så et oversigt over svartiderne på website. Og det vi sådan især skal kigge efter, det er om svartiderne er 4 sekunder eller langsommere og her kan vi se på det her website, at langt hovedparten jo allerede svarer inden for et sekund hvis man gerne vil helt præcist vide hvor de pågældende sider de, de er henne, og det er så øh, seo fejl nummer 23 og du kan få identificeret dem helt præcist det er ved at du klikker her på internal og så skal du lige scrolle lidt og finde kolonnen response time og, og det du finder så de langsomme sider ved at sortere, og så dukker de langsomste op. Og så er der et godt tip her, det er, det kan godt være, at lige præcis på det tidspunkt, hvor den her side, eller det her billede, eller den her JavaScript-fil, hvor den blev indlæst, det kan godt være, at det var på et tidspunkt, hvor webserveren lige var lidt belastet. Så prøv at lige at lave en ekstra test, og det gør du ved at dobbeltklikke det pågældende sted, og så siger du respider. Så venter du lige et kort øjeblik. Hvis vi kigger hernede til højre, så kan vi se, at nu er den pågældende side gennemlæst. Og når vi kigger herop, så er den ikke dukket op igen. Den her side, der havde en svartid, der var på cirka 5,1 sekunder, jamen den er her ikke længere. Så det vil sige, at efter vi har testet den her side igen, så viser det sig, jamen den side har ikke det pågældende problem. Og en god indikation også af, at det er et site, der ikke har nogen særlige problemer, det er, at ud af cirka 9.000 sider på det her site, der er det jo maks hvad hedder det? Cirka 70 sider, som har problemer med langsomme svartider. Så generelt, det her site, det er en god øh, tilstand med hensyn til øh, svartiderne. Det var så min guide til Screaming Frog, med fokus på 23 udvalgt seo som seo let kan finde, og jeg håber, du fik noget ud af den. Husk, du kan hente de 23 punkter som en checkliste via linket under videoen. Og har du spørgsmål eller input til de ting, jeg har gennemgået, så vil jeg meget gerne høre fra dig, så brug endelig kommentarfeltet. Tak fordi du så med. Thank <laughs> you.